Hej farfar, eller bedste farfar, tillykke med fødselsdagen, først og fremmest, og så utrolig mange gange undskyld, for at jeg ikke kan være med i Karleby, sammen med jer og sammen med dig, og hjælpe med at synge fødselsdagssange og være festlig for dig. Til gengæld så vil jeg, mig og Kira, vil skåle for dig i morgen i lunken kaffe, og så vil jeg gå videre til at indrette vores tomme lejlighed, da det jo bare er helt almindelig kedelig lørdag formiddag herovre i Canada, selvom det er din fødselsdag i Danmark. Men vi skal nok tænke på dig alt hvad vi kan, og jeg vil i hvert fald tænke på dig rigtig meget allerede fra nu af. Det er ikke så få af mine venner, farfar, der efterhånden har mødt dig, og det er ikke så få af mine venner, der synes du er mega sej. Og jeg husker levende Carsten Balle, det er min gamle gymnastiklærer, og han er min ven nu, og han er min farfars jagtkammerat og min jagtkammerat, da han sagde, da vi var på jagt, at han bare sådan helt enormt gerne ville være ligesom dig. Og vi sad og kiggede sådan ud på dig, og så får han sådan, da du kommer slæbende med 2 hunde og et jagthorn og kæmpe gummirøjser og et jagtgevær og hvad ved jeg, histopper hernede og nærmest en hjort over skulderen, sikkert. Og han får sådan lidt smådrømmende blik i øjnene, og så siger han, at jo, fordi det er jo bare sådan en præstation at holde af en kvinde, og at have 2 hunde, og lige have gået 10 kilometer på jagt, fordi det havde vi, og så nærmest gå som andre, de danser. Og det er bare så rigtigt, farfar, at hvor at der er stakkels helt almindelige dødelige sjæle, der slæber sig vej gående gennem livet, hvor du har et helt vanvittigt livsmod, og ja, du har nærmest sådan en Duracell-agtig energi, som du præsterer hver dag, og at du ikke bare går, du danser. Og nu hvor du jo så fylder 80, så er det jo vigtigt, at jeg husker at rette fokus bagud og berette lidt om de præstationer, som jeg mener er en af dine største. Og da jeg jo nok ikke er den, der har været tættest på dig, da du sprintede på den politiske løbebane, eller da du byggede Brobyvej 2B op med næverne fra grunden, eller da du saboterede tyske lastbiler på den jyske hede med stjålne engelske patroner under krigen, så vil jeg faktisk ikke fortælle om dem, eller fortælle andre af dine fantastiske røverhistorier, fordi det er jeg helt sikker på, at der nok er andre, der skal gøre. I stedet så vil jeg gerne takke dig for, at du har fortalt dem, og specielt vil jeg gerne takke dig for, at du har fortalt dem til mig. Jeg holder mig faktisk ikke for god til at tage en lille smule af æren for det, der startede som godnat-historier, som jeg fik pillet ud af ærmet på dig om krigen. At de efterfølgende er blevet til dine erindringer, som vi jo får udleveret hver eneste år under juletræet. Og jeg synes, de er vigtige, og jeg synes, det er ubeskriveligt fedt, at du stadig har lyst til at lave dem til os, og til eftertiden måske også. Og som du nu har danset dig igennem livet i 80 år efterhånden, så har du også fået danset dig ind i min vennekreds. Og det forholder sig jo nærmest sådan, at du, som man også kan fornemme på Carsten Balles sigende og fine ord, er blevet sådan en mentor, eller sådan en lidt afgudagtig størrelse eller figur for flere af mine kammerater. Og jeg tror, at grunden til, at du har fået så mange fans iblandt mine kammerater iblandt, det er ikke mindst fordi, at du indvilligede i at tage mig og Cecilie og Før Simon og en hel masse af vores venner i hånden, og så vise os de Annas stier, som du har sagt igen og igen,
Og det er jo sådan jagtslang for at man går ned ad Dianas stier, som var jagtguden, det har jeg lært af min farfar, i græsk mytologi i øvrigt, og det vil sige, at man går på jagt og lærer at tage et jagttegn, og det synes jeg simpelthen har været så fedt, og det altså forstås, at du har været fantastisk i hele mit liv, men jeg synes i hvert fald også, at det var en fabelagtig god idé at lære mig og Cecilie og alle mulige andre om, hvordan man gebærder sig i naturen, og hvordan man får god mad og skyder gode dyr. Så det er fedt. Nå, med det i mente, så vil jeg sige, at jeg synes, det er sindssygt sejt, at du til vinter har besluttet at lære lillebror Anders, familiens grimmeste barn og sorteste får, som er umulig i alle forstande, det ved vi jo godt. Lære ham lidt om jagt, og også og atter igen ofre dine vinteraftener på at hælde lærdom, kaffe og jagtfabler ud over ungdommen. Og jeg glæder mig til at sende flere af mine venner til min jagtfarfar. Det bliver fedt. Hvis jeg skal komme med et ungdommeligt uerfarent bud på, hvad det er, der gør, at du er så unik, og at du er nået dertil, hvor du er i dag, så er der sikkert rigtig mange, der har forskellige bud. Mit er nok, at jeg tror, dit altid berettende væsen, det er det, der har båret dig frem til, hvor du er i dag. Man er jo lidt af en entertainer, når man er politiker, og når man er skolelærer, og generelt så er du bare lidt af en entertainer, bare selv når du snakker helt almindeligt med mig, eller når du snakker med mig i telefonen, eller med alle mulige andre. Og det er jo fordi, at du har den her evne til at gøre en hverdag til en spændende fortælling, og gøre det måske til en røverhistorie eller et eventyr, og det er nok det, der gør, eller det er det i min optik, der gør, at du vedbliver fabelfyldt og fantastisk selskab, og at jeg betragter dig som ikke bare en farfar, men også som min ven. Og jeg glæder mig til flere historier, og til flere jagtture, og ikke mindst til dit selskab og dit venskab fremover også. Og til allersidst, så vil jeg udover at ønske dig en helt igennem skøn dag, så vil jeg ellers håbe på, at jeg om 50 år danser bare halvt så godt, som du gør. Ha' en rigtig dejlig dag, papa. Kærlig hilsen mig, og tillykke. Hej.